Such is the way of the world, you can never know. Så er vi nået til Yellowstone. Et af de store mål på den her tur i år. Der er rigtig lækkert vejr. Selvom solen skinner så meget, så er der pas. Og enten der er varmt for at pæse noget som det her. Der er masser af geologisk vulkansk aktivitet heroppe, og det byder på nogle spændende oplevelser, nogle anderledes naturoplevelser, noget vi ikke har derhjemme i hvert fald. Vi så Old Faithful i går. I dag der ved vi faktisk ikke rigtig, hvad dagen bringer, inden en forhåbentlig et par kæmpe store vandfald. Just where to put all your faith, and how will it grow? Gonna rise up, bring back coals and dark memories. Gonna rise up, turn mistakes into gold. Det har vi i hvert fald fundet. Så her til slut, så slutter vi af med lidt billeder og film af nogle kæmpe store bumser. Ja, nu laver vi lige lidt bagvendt steadicam her. Michael han prøver at filme, mens vi går. Vi så lige der en vandfald hernede. 33 meter højt. Ikke verdens største. Og Kjeldsmark, inden du begynder på noget med Niagara Falls, det er meget større. Så ved jeg det godt. Jeg har selv været der 2 gange. Vi er nu gået op på nogle skovstier, der vrimler med irriterende myg eller små fluer. Op til et andet vandfald, som kan følge med Niagara Falls, hvad angår højde. Men stadigvæk ikke bredden. Det vi kommer op til her om 10 minutters tid, det er 94 meter højt. Og så vidt jeg ved, så er Niagara Falls ikke så højt, men det kan godt være, at det er nogle år siden, jeg har været der. Hvem ved? Vi får se. Gonna rise up, find my direction magnetically. Gonna rise up, throw down my ace in the hole.
udsigt, vi har herfra. Oh, such is the passage of time, too fast to fold, suddenly swallowed by sign.